I dag kan folk med nogle få museklik fremstille billeder af, hvordan der ser ud stort set over hele kloden. Med hjælp fra Google Earth kan man blive fra Danmark til Amerika, men i gamle dage var det anderledes. Det var anderledes, fordi man ikke vidste noget om det land, man valgte at udvandre til. Man håbede bare på at få et bedre liv, end det man havde. Folk, som valgte at udvandre, havde enten dårlige boligforhold, arbejdsløshed, ringe udsigt til at få sin egen gård, eller simpelthen en kombination af det hele. I 1800-tallet var 75% af de, der valgte at udvandre til Amerika, husmænd, landarbejdere eller tjenestefolk. Folk i Amerika var afhængige af jernbanerne, fordi hvis de ikke var der, så ville den by, indvandrerne blev fragtet til, være overfyldt, og der ville mangle boliger og arbejde. Jernbaner gjorde, at folk kunne rejse fra by til by, så jernbaner voksede med befolkningen. De fleste udvandrere valgte at vandre til New York eller andre storbyer. Betegnelsen for de nye borgere var immigrants. Hver enkelt person blev registreret, og der blev foretaget en helbredsundersøgelse. Langt de fleste kom igennem, men nogle havde så dårligt helbred, at de blev sendt tilbage til Europa. Ellis Island, en lille ø beliggende tæt på Fødeskud i New Yorks havn. Mange indvandrere besøgte øen, inden de vandrede videre til deres drømmemål. Cirka de 2%, der blev dømt ude, syge eller ulykkelige, måtte rejse retur. De rejste til Ellis Island. Derfor endte øen med at hedde Island of Tears, Tårnes ø. Da præsident Jefferson i 1803 købte Louisiana, valgte han først og fremmest at udsende opdagelsesrejsende, som skulle finde ud af, hvad han i det hele taget havde købt. Svaret på det mente mange var en ørken. Denne ørken skulle krydses, hvis man ville fra de beboede østlige stater til den ligeledes beboede vestkyst, uden at sejle den farlige vej syd om Sydamerika. Jeg er klar til at føle mig som superstar.